Normalt så siger vi jo sådan, en hest den skal have en 20 minutters tid til at få både leden og sener og det nogenlunde varm, til at de kan begynde at arbejde lidt. Men det er jo ikke at sige, at vi bare skal sidde og drive den af, hvis vi gør det. Vi kan jo godt skride og forlange nogle småting af hesten. Hesten er jo indrettet med, at den har en nakke og hals og skuldre, og hesten kan give sig en lille bitte smule af hende i de sidste rygvævler og lændevævler. Så hvis I nu ser hesten foranfra, så har vi jo, at vi kan stille hesten ude i nakken, og det skulle lige måtte nå hovedet op, eller den har nede. Og det skulle de gerne gå til begge sider. Så har vi, at hesten kan bøje i halsen, og det har den alt andet nemmere ved, hvis hesten den går lidt ind i skulderen. I det øjeblik, vi kan ride hesten ind i skulderen, så slipper hesten hånden. Fordi den kan ikke være inde i skulderen og så samtidig med hænge i tøjlen. Kan I følge mig den? Så er det jo igen det med, at hvis den vil have hesten ind i den skulder, så bliver vi nødt til at give lidt plads til det herude. Så den kan komme lidt ud igennem den skulder her. Og så vi bagefter kan lægge en anholdning ind, for eksempel til at få hesten til at være eftergivende. Så nu vil jeg lige prøve at demonstrere lidt, hvordan jeg prøver at flytte hesten lidt i skulderen. Og også at vi får de sidste par nakkehjuler med. Jeg tænker ikke så meget på, at jeg skal hive hesten over. Jeg kæler i billedet, så bruger jeg en af de skænk, så biger hesten. Så prøver jeg til den anden side. Nu begynder jeg at kæle i udvendig siden i billedet. Så begynder jeg med den udvendige skænkel, og så begynder hesten at gå over, og den får plads til det. Så søger hesten eftergivenhed. Hvis vi stadig i vores sæde sørger for at lave fremad driftene til hesten. At det rider frem imod hånden. Og der er det, at det meste, som jeg ser det i hvert fald, at mange de misforstår det at lave en bøjning ved, at de bare skal hive hesten i hovedet. Er I med? Men at vi lige giver os den tid, det tager, og så udfører det benene i stedet for. Så kan vi holde fremad. Hvis vi kun gør det i tøjlen, så vil hesten lave et hul i sin bevægelse, fordi vi egentlig bremser hesten i det, vi tager fat i den og hiver i den. Så rider vi jo meget negativt tilbage, i stedet for at vi bliver ved med at ride frem imod ham. Kan I følge mig i den? Vi skal gerne have, at vi kan stille og bøje hesten foran ledet til at stille og bøje sig til begge sider, både når vi stiller på bøjle, fordi her, når vi laver stillinger og bøjninger, her har vi jo starten til traversen, her har vi starten til væresaden, alt imens vi egentlig sidder på samme måde. Også i den anden side, hvis vi bøjer og stiller til indvendigt, har et lægt tøjletag ind over tungen på den, så gerne have, nu overdriver jeg lidt med mine hænder, så det lægger mærke til egentlig, hvor lidt eller hvor meget jeg laver. At vi sidder og kan kæle med bidet. At vi ikke bruger bidet til at holde balancen i. Stiller vi, kæler vi, laver vi travers over i væresaden. På den måde sørger vi for, at hesten den får balance. At den får balance til, når hesten skal flytte sig til siderne, at den stadig skal bære sig selv, i stedet for at den falder ned i vores hånd, og vi så tager støtte i hånden. Så lukker vi igen for hesten. Anholdning, som vi så snakker om ved at lave samling, den skal ikke foregå i hånden, den skal foregå, at vi trykker vores hofte frem i hånden. Det så ikke, det. Så tager hesten imod, den bliver ved med at gå frem, men den går med bagfra. Jeg prøver ikke på gange, mens jeg skal over den, så prøver jeg lige at lave en anholdning på den. Og der er det jo vigtigt igen, at hvis vi vil udføre en anholdning, så skal vi jo sørge for, at vores grundarbejde inden er i orden. Vi skal have, at hesten er en lille bitte smule let at arbejde på hånden. At vi kæler til den, og vi siger, så nu sker der noget, så lægger jeg mit sæde imod nu. Så venter den, så lægger jeg mere sæde imod. Så venter den mere, lægger jeg mere sæde imod, venter den endnu mere. Laver små skridt. Hvis hesten så er rigtig skole, så kan vi begynde, imens jeg laver det her, kan vi begynde at lægge skænkel på. Så beder hesten om at gå frem. Så kan vi begynde at foranlede hesten til små skridt og bruge det frem i trav. Det ser meget simpelt ud det her. Det tager bare fandens lang tid at lave. Og hvis vi lader mærke til, nu spænder han lidt op, men jeg bruger
det her meget, laver mange værsader og skænkelgivninger og traverser i skriften, varierer meget med, at det kan lade hesten frem og tilbage for at lave en styrke og smidighed i ryg og læg, som hesten siger. Indtil jeg ligesom mærker så, nu begynder hesten at byde ind bagfra, og så kan jeg begynde at lave lidt sværere ting på det. Og jeg starter egentlig ret tidligt med ham her, på lige at lave nogle små bjergtrin og lidt passageagtigt noget indimellem. Fordi at så bliver han lidt bedre i trav. Hvis I så ham her trav, hvor han løs i ridehus, så ville I tro, det var en dressurhest. Det ligner en ringredderhest, det har den også gået. Men den bliver lang, og den bliver flad, og den ligner ikke lidt noget. Men den har en samarbejdsvilje, og så har den utrolig kraft på vægt og kryds, der gør, at den kan lave sin samling. Jeg prøver lige det samme igen her. Så kunsten med ham her, det har også været at kunne få ham til at arbejde ens i sin bagben, når man laver de her samlede ting her. Så begynder jeg lige så stille og roligt igen med mit sæde. Og så kunsten, det er jo så imens jeg laver de små skridt, det er jo kan blive ved med at bevare letheden, smidigheden, flytningen, skulderflytningen, at vi har hesten løs og smidig til. Når jeg vil lave lidt piaftrin nu her, så skal målet egentlig være, at jeg kan lave det med en længere og længere søjle. Det tager lige nogle gange, så jeg kan sidde lige efter, mens jeg i mit læg kan trække hesten ind. Hvis jeg så føler, at hesten ikke gør sig umage, det gør han ikke helt der. Så får han lige lidt tæt ud. Frem, når jeg vil have det. Det skal han gøre med en let berøring. Anden håndling igen. Og bliver han skarp. Og tænker han så meget om, jeg vil ikke have skæld ud igen, siger han. Forberedelsen, kom på plads, ned ad sæde, hesten foran en, trækker let af den, positionen på, og fremad. Det vil være hele tiden. Nå, nok her. Så kommer vi jo, for at vi kan nå ind til det, som jeg laver der, så kræver det jo, at vi har gennem vores uddannelse af hesten, at hesten den kan gøre sig smidig. At vi kan redde den frem og tilbage. Og at vi så vidt som muligt kan gøre hesten lang, kunne søge frem og ned i pandebåndet, og at vi stille og roligt at så hånden med styrken kan få hesten ind ved sædet til og lave den mere og mere samlet og taktfast. Og der er det jo, ligesom en hver anden gymnast, så skal det lige så stille og roligt bygges op i hesten. Det er ikke noget, vi kan lave lige når vi sætter os op på den. Det som jeg laver i sprinten og ind i piaffen, kan jeg godt. Men i traven skal jo lige give hesten en chance for, og også i galop på den sags skyld, at blive varm, let og smidig. Og her kan jeg jo tydeligt se, at hesten har de sidste par nakkevævler med. Jeg redder den på en let tøjle, jeg redder den tilbage, og sædets hjælp forstærker takten lidt, og frem igen, for skænkelens hjælp, under skænkelens hjælp, og tilbage igen, og sædets hjælp. Uden egentlig at skal sidde og hive i tøjlen, man kan blive ved med at koncentrere mig om, og prøve at lave hesten let, smidig, eftergivende og søgning til tøjlen. Der har man altid haft det lidt med i højre side, og være en lille smule mere kantet, og ikke lægge den helt sammen. Smidighed og fremadsøgning og nedadsøgning, ligesom den anden vej. Så alt imens jeg rider rundt og laver stillinger og bøjninger, så begynder jeg mere og mere at lægge tempo til musik. Og det vil jeg så begynde mere og mere på. Og der er en af de ting, som I som rytter, eller vi som rytter skal tænke på, det er, for det første skal vi prøve at holde takt. For det andet, så skal vi være gode til at definere over for os selv, hvad gør jeg egentlig her? Så man ligger og skifter
med det formål, og også inde i hovedet, at nu ved jeg cirka 7 km i timen, nu bruger jeg meget af. Skifter jeg op til 9, til 12, eller 15, eller hvad det nu er, til at hele tiden definere over for mig selv og over for hesten. Nu gør jeg det, nu gør jeg det, nu gør jeg det, og nu gør jeg det. Det er ikke bare flyde ud og blive monoton. For i det øjeblik, at vi bliver monoton som rytter, så vil vi bede hesten om noget, så går vi ikke svar. Vi sover ikke. Det er ikke bedt om. Og det hjælper ikke noget. Det kan godt være, at vi kan lave hesten smidig og fin i siderne. Det kan det godt blive monoton af. Men i det øjeblik, vi har været frem og tilbage, og gør den smidig samtidig, så får vi en lyding, og så får vi også en høflig hest at arbejde med. Så tager jeg lige et par runder, jeg har været lidt ude på større volde, lige for at få ham lagt lidt derhen, og der veksler jeg. På samme måde prøver jeg hele tiden at få ham til at søge derud, og derfra, og derned, og udbygge ham i sin takt. Helst uden at komme ind og skal korrigere særlig meget i hånden, men mere i vægt og side. Og så få virke de spændinger væk, som vil komme på. Først når vi fortæller, hvor meget den skal, at den skal vente. Så vi hele tiden har 7 km. Bliver den i 7? 9 km. Bliver den i 9? Ligesom en bil, hvis det der gear. Fordi hvis vi hver eneste travtrin, vi tager, skal sidde og lave det, jamen for fanden, så svarer hesten ikke til sidst, når vi vil have det. Vil I følge mig den? Det er jo, hvis vi er utydelige i vores frem- og tilbageredning. Frem og frem, tilbage, tilbage. Ikke noget indimellem. Desto bedre man er til det, desto bedre bliver man. Og tro mig, jeg har langt fra udlandet nu. Man kommer for meget frem, så kan vi jo så stille og roligt arbejde mere og mere i takt, så vi er sikre på hesten foran os. Og føler vi ikke hesten gør så umage, så får den jo en lille prik. Hallo? Ja, roser hvis du udfører det, til at søge frem og ned. Så er teorien. Der er ingen, der siger, at man skal sidde ned for at lære en hest at gå piaf eller passage. Så kan man altså også i let sæde, hvis man ved det. Så den holder fremad. Det er dressur, det er dressering, det er tilvænning. Det er entydige og klare signaler, som skal udføres, sådan til hesten den forstår det. Så kan den tage imod og udføre det på fast mulig måde. Og så er det jo et spørgsmål om styrke. At hesten får den styrke, den skal have. Det kan jeg for eksempel gå ind i piaften, eller op i passagen, eller samlet trav, eller på den måde sags skyld bare arbejde rundt i en arbejdstrav. Eller ude i en øgning. Og ham er der ikke særlig godt tilfreds i dag med den måde, han ligesom arbejder frem på.
Fordi han løber lidt frem for mig her. Når jeg rigtig tak. Eller når jeg er ude i øgning, så løber han lidt for mig. Det var bedre. Det var fordi jeg snakker så fandens meget, end det er ikke fordi jeg er der. Nu bruger jeg meget sidebevægelse. Det er at få løsnet hesten op heroppe. Og så takfast som muligt. Så vi er også her. Jeg korrigerer hesten frem og tilbage, som det passer os. Og det er med til at styrke hesten. Og at den får en god balance. Og at den bliver mere og mere ensartet på begge sider. Og så mange ting på begge sider. Og vi er også nede og give den en chance for lige at pusle det igennem. Og også de ting, vi laver med, når de lige får lov til at komme lidt på plads i deres små hjerner også. Så vi ikke kommer til at ride stresshesten for lang tid ad gangen. Som sagt, hesten den har det bedst med, hvis den bare kan få lov til at være sig selv. Så de der indlægger, du laver, de skal også derfor helst være on og det kan være sådan, at det hele tiden er on og holder imod og rider frem. Det skal være små beskeder. Hele tiden små beskeder. Så hvis vi går om. Fordi de er igen monotone og modholdende og stærke. Så har vi ikke en udvej på det. Så kan vi ikke arbejde ud af. Så kan vi ikke ud af. Så vil vi tage igen her. Som jeg gjorde i strækken med skulderen. Nu lige over i galoppen. Men nu vil jeg normalt lige starte med at ride den godt frem og tilbage i galoppen her også. Og højre galop med den bedste galop. At jeg også her kan smide den lidt rundt i skulderen, mens den stadig springer op under mig. Jeg kan løsgøre den. Og så venter jeg altid på, at jeg rider lidt godt til, indtil jeg mærker. Så er det mod den anden hånd. Så er der frem igen. Lige har tjekket det igen. Går op og redder. Anden hånd. Og gentager anden hånd. Og gentager anden hånd. Man skal falde på cyklen, før man lærer at cykle. Og anden hånd. Tag en løs hånd. Og anden hånd. Så er det jo sådan set lige meget. Hvis vi gør hesten smidig, og hesten svarer på anden hånd, så kan vi jo i teorien styre derhen, hvor vi vil, og så er rundt i pirouetter. Hvis hesten er selvbærende, så udfører den det jo så godt, som den kan. Og den styrke, den har pt. Men altid skal vi kunne ride ud af det, og ind i det, med smidighed. Og så må vi gøre det sværere og sværere og sværere, mere og mere på stedet. Både som hesten er varm til, og som den har styrke til. Sammen den anden vej. Der er galop. Galopkvalitet. En lille antal ringerform den vej her. Der har jeg den normalt, hvis jeg sætter den helt op til stævner. Der kan jeg godt skabe kvaliteten af galoppen nogenlunde ens til begge sider. Men
det igen, vi kan ikke have hesten til at gå op i 100 eller op i de 100% eller 90%, eller nu kan lide dem til hele tiden. Det er en fase. Du bygger hesten op, og smidig, dyrker, og specielt ved ham her, er det så vigtigt, at han hele tiden har smidigheden med sig, og så bliver han meget slampelig til galop. Specielt på den rolle det her. Stadigvæk, det skal man jo også huske. Det skal være svar. Det bliver hesten om at gå. Der skal vi gå. Bærer sig selv. Jeg vil lige komme lidt over til chancement. Hvis jeg nu rider venstre galop, så skal vi have skabt smidighed for at kan bygge til højre. Så skal vi stille og roligt kunne skabe smidighed i den højre side. Vi skal kunne få den højre skulder lidt ind på hesten, så den bliver lidt rundt til den højre side, og vi derigennem kan få den til at springe over i den højre galop. Jeg vil lige prøve at gøre noget her, så kan vi lige prøve at se det. Langsomt at lirke og få den smidighed i højre siden, som jeg gerne vil have. Jeg ved lidt ind, der ved lidt ud. Og kan lægge chancement. Nu har vi jo den her i kontragaloppen, der vil smidigheden i venstre. Stadig samling. Sætter mig ind, jeg får anden hånd. Smidighed, samling, ud. Og sådan er det også, hvis vi kan lave flere chancementer. Desto bedre vi kommer ind og kan lave en flytbar i slutteren. Nu begynder der at tænke. Det igen her, at jeg på udspor også. Så er lige så stille og roligt, så kunne det lige være 4 nu her. At jeg kan blive ved med at flytte skulderen til hesten, derigennem kan udføre et chancement for eksempel. Og det er jo helt for skrækken af. Hvor det her arbejde, der bliver lagt i skrækken, og derudfra begynder at virke nu her i galop. Se her også. Så har vi lige et par traverser. Jeg har lige lavet det her i skridt, sådan
det vi kan kun udføre en travers, hvis vi har skulderen inden for hesten, og vi kan lave et ledende tøjletag. Så får vi hesten til at gå til den side, som vi vil. Det er så godt, at vi faktisk af sig selv, hvis vi er fremadrettet. Vi prøver at lære på stykker af dem. Kan I lige stille et mærke til placeringen i hesten? Øjning, stilling. Ud i den skulder. Så kan jeg sætte mig ind i hesten, og så går den selv til siden. Jeg skal ikke sidde og trykke med den ben herovre, hvor den går den vej. Jeg skal bare holde den over den skulder der, så går den den vej. Det er helt ulogisk. Det er den måde, at hesten er bygget på. Det samme her. Ud i den skulder, kører den bare til siden. Ud i den skulder, kører den til siden. Det er husk lige bare indad. Det er mere til siden. Nu har jeg nogle spørgsmål eller noget, så må jeg jo gerne komme. Nu har jeg sådan, nu har jeg jo næsten været inde i det hele. Og som sagt, det kan godt være, at det ser nogenlunde nemt ud. Men det kræver bare så mange timers arbejde. Og det kommer bare ikke til. Er han ikke sød?